Her er den skjulte fordel ved range of movement træning, ingen taler om. Hvis man følger bare lidt med i træningen, så har man i den ene eller anden kontekst hørt rigtig meget godt om range of movement træning, også kaldt ROM-træning. De fleste, når de taler om range of movement træning, taler omkring fordele med muskelvækst. Men der er altså en skjult fordel ved range of movement træning, så set ingen taler om. For at blive stærk i yderpositionerne, det kan nemlig forebygge skader. Lad os se på 2 eksempler. Først knæ og så skulder. Jeg tror, vi alle sammen har hørt den her myte med, at knæet ikke må komme ud af fødderne, når man træner. Det er baseret på ældgamle studier, der viser et øget stress i knæet, når knæet kommer ud over foden. Men det er så baseret på det præmis, at et øget stress i knæet er en dårlig ting. Det vil man så finde ud af, det er det ikke. Mange undgår benøvelser, hvor knæet kommer helt ud over foden, på det præmis, at det gør ondt. Men denne smerte er potentielt præcis en indikator for, altså det kan være en god ting. Nøglen her er, at det må godt gå ondt imens, det skal helst bare ikke gå ondt dagen efter. En af de øvelser, man ofte bruger til at forebygge et springerknæ og patellatendinopati, det er blandt andet det, man kalder en decline squat, som vi kan se på videoen her. Taler vi skulder, så har jeg personligt god erfaring med at komme helt dybt i dips og helt dybt i brystpres. Igen det her med at komme ud i yderpositionerne og blive stærk der, er bare rigtig godt i forhold til at forebygge skade. Det klassiske eksempel, hvor det går galt, fordi man ikke har været i yderpositionerne, det er når en biceps springer. Man ser ofte biceps springer i sådan noget som preacher curls, hvor de sidder på en bænk og kører. Men fordi de aldrig har trænet i yderpositionerne hernede, når de så er færdige med deres sæt, og de tager stangen helt ned for at slippe den, så kommer de herud, og bicepsscenen er udsat, i og med at de ikke er stærke der, så popper lortet. Hvis du lærte noget nyt, så er det på BR, hvis du vil følge mig, like og dele min video.